I den her video, der vil jeg vise, hvordan man slår masker op. Og til det, der har jeg en rundpind, som er det, jeg strikker alt på. Både når jeg strikker frem og tilbage, og når jeg strikker rundt. Og jeg kan huske, da jeg skulle ud og købe min første strikkepinde, så ville jeg gerne have de her lange, lige pinde, som er det, man sådan umiddelbart forbinder med at strikke. Og jeg troede ikke på min garndame, da hun sagde, at jeg skulle købe en rundpind. Nu siger jeg det også til dig, og så må du selv vælge. Men jeg siger det bare. Jeg tager min garnende, og den hiver jeg ud, sådan så at der er nok garn til de masker, jeg skal slå op. Og i starten kan det være lidt svært at finde ud af, hvor meget det er, men gå efter hellere for meget end for lidt i starten. Så kan du altid lære at måle, hvor meget garn du skal hive ud en anden gang. Jeg tager garnet rundt om et par fingre, sådan der, og ind igennem her, så jeg får sådan en lykke her. Og den her lykke er altså min første maske. Så den skal jeg have sat op på pinden, og det gør jeg sådan, at det garn, der vender ind mod mig, er garnenden. Så jeg sætter den på, og så skal den op på selve pinden her, altså ikke ud i spidsen, men her, sådan så at den får den rigtige størrelse. Der strammer jeg den til, og den skal altså ikke strammes sådan helt hårdt til, så bliver det alt for stramt. Løsner lige lidt igen. Men det skal man sådan ligesom træne og få en fornemmelse af, hvor stramt skal det være. Så det er en af de ting, man må øve sig på. Jeg tager min pegefinger og min tommelfinger og tager ind imellem her. Og så tager jeg fat om garnet hernede. Så svinger jeg min hånd op, sådan her. Og nu skal jeg i gang med at slå masker op. Jeg holder lige fast på den første maske her, sådan så at den ikke svipper af. Så den tager jeg lige fat i her. Og så tager jeg min pind ind mod mig selv, og så skal jeg have fat i denne her, og gå over den her over, og trækker den igennem, sådan der. Så skal jeg have masken helt ind på pinden, inden at jeg strammer den til. Igen, pinden ind mod mig selv, under her, og herover, og træk den her igennem. Sådan der. Under den her, over den her, træk den igennem, og stram den til her. Og hvis du virkelig får stramme masker op, når du slår op her, så kan du slå op over 2 pinde. Jeg synes altså også, det er en fordel at øve sig i, hvor stramme de skal strammes til her på pinden, for at det ser pænt ud, når man strikker videre i dem. Men jeg fortsætter lige med at slå et par masker op her. Under den her, over den her, og ud igennem. Under her, over her, sådan der. Nu har jeg slået det antal masker op, jeg skal bruge, og så synes jeg lige, vi skal kigge lidt på dem. Fordi når man slår masker op, så strikker man, for så har man faktisk den første maske på pinden, og når man slår dem op sådan her, så er den række her, der vender ind mod os, fra den side vi har slået op på, det er faktisk en ret maske. Vi kan lige prøve at vende det om. Der kan I se, der sidder de her bobler under, ligesom der gør på vrangmasker. Så hvis vi skulle strikke videre i rib, så ville vi sådan set bare gøre det. Men hvis vi skulle starte op med glatstrik, altså have ret på den ene side og vrang på den anden side, så vil vores første pind, vi skulle strikke, efter vi har slået op her, være en vrangpind. Det kan godt være, at det lyder som det vildeste sludder for dig lige nu, men en dag så bliver du glad for at have lært det.